billet i sin bil, og ja, og det er jo i dag. Og så vidt jeg kan se, at han ikke kom ud på banen. Der giver jeg dig ret i morgen. Ja. Martin Sørensen starter som 12'er, så er det Ole Sund og Steffen Elsing Jørgensen med den egentlig meget flotte Opel Kaliber. Ja, det er lækker. Ja, Jesper Salli Petersen i Opel Corsa skal starte som nummer 15 foran Mikkel Jensen, sammen med Michael Terkelsen og Bjarne H. Rasmussen. Anders Christian Jensen og Kasper Rønne har vi på startposition 19 og 18. Men jeg tror faktisk, at vi har begge to. Svend Åge Helsinghoff er også med. Janne Vestergaard, som kører Ford Mondeo. Det er ikke så tit, at den har vi ikke set mange af i bilsport, men det er jo det, man kan gøre her i Omtegnsklassen. Man kan køre i den bil, men lige vandre. Palle Hansen, Peter Skipper, Anders Fyldgraf, ved jeg faktisk, jo, han kører for Fiesta XR2. Igen et eksempel på, man kører med hjerte. Og så har vi Michael Skipper, og så har vi de sidste par stykker her, hvor jeg faktisk ikke tror, at vi får en eneste af dem at se, fordi Michael Vesthave, ham så vi jo, han stoppede med tekniske problemer, og Ibsen, han havde også problemer med et forholdsophæng på sin Citroën Sara. Så bliver der vist et grønt flag bag os. Det betyder, at nu er vi klar. Starter Torben Bundesen, viser 30 sekunder. Han beslutter sig for, at nu er der 15 sekunder. Og så er det op til starter Jan Præstekær og få det her skudt i gang.
så jeg faktisk ikke, den gik forbi vinduet her udenfor. Jeg tror, han var gået forkert. Altså? Der stod måske Ja, det var det bedste. Lad dog være og lad dig genere for den her blinkende lygter. Søgaard. Koncentrer dig. Det ene, det giver sig selv, altså. Her tilbage. Lad os se herom med Oddervej. Det kunne måske blive noget. Ja, det kan godt blive noget. Men næste gang der var en grej, vil man altså... Men nu skal Søgaard altså... Den der ville jeg da ikke våge mig ind i, hvis jeg var... Jo, det gjorde han. Okay, det var telen, der stod os der. Og så er der så en af de langsomme kører, så... Ja, den kan jeg jo godt forstå. Fordi der så et blåt flag for... Det er jo et forholdsvis stort felt, men også et felt med spredning og variation i hastigheden, at når de hurtige kommer med hele kommer der altså sådan Der er nappet Dennis i 3 sekunder på Brian Mikkelsen. omgang, hvor Dennis Nyman skulle overhale. Brian Mikkelsen bare skulle køre armen i karmen kørsel. Ja, men det har han så åbenbart også gjort. Det må man sige. Den er ikke givet. Der er altså næsten 8 minutter på sin opgang. Han kan nok ikke komme i morgen. Nej, han kan ikke komme i morgen. Nej, det tror jeg altså ikke. Chris Larsen med sin skolefavorit. Den holder skidt. Han har simpelthen ramt en beton. Ja, helt sikkert. Han har understøttet i beton med en drøn. Og det er så Safety car. Safety car. Ja. Der er ikke noget rafler. Man kan ikke gøre det. Det betyder, Brian Mikkelsen, at der forsvandt dit forspring. Brian er lidt god til sådan et mistræk og starte. Det er typisk. Men bilerne bliver nu samlet med vores safety car, således vi kan få den her skolefavorit fjernet. Chris, altså hvis du er enig, Tom. Kommer lige til at tælle lidt... Chris Larsen, han har også kørt Skoda Octavia, kan jeg huske i sin tid. Ja, det bliver Helt sikkert. Ja, det har vi faktisk. Og jeg tror faktisk, Kjeld Gråbæk, ham med de gule biler. Ja, han har en. Ikke de gule bude, men de gule biler. Ja. Også har en lejlighed faktisk. Jeg undrer mig også over, om Chris han var kommet. Ja, men
Nej, ja, det er jo et godt spørgsmål. Det tror jeg ikke, men det er jo igen det sted, hvor han sidder eller kører af. Hold på hjertet. Det kan også være basic line. Så kan man altså spille interessant. Det er jo trods alt sikkert. Og så er det en bil, og så meget overtaget for Det var lidt ærgerligt, at vi skulle have det her, fordi der var virkelig lagt i kakkelovnen til en god fight imellem Brian Mikkelsen og Dennis Nyman. Men jeg tror, vi får en fin afslutning. Ja, vi får en fin afslutning, men det er desværre en forholdsvis venstre forholdsophæng, der er helt nede på jorden. Ja, det er måske så tog vi langt om en skål. Tak skal du have.
sundt for mig at imponere lidt. Altså, fantastisk. Optimalt, så der sker ikke noget, så der er en mulighed, men den er sværere. Ja, og igen, der kører han defensiv linje her. Så er der nok ikke noget, GTI'er. Kommer på 7. pladsen, 8. pladsen, der har vi Compact med Rotex udstyret, det vil sige, Jakob vinder faktisk Longtimer 2. pladsen foran 318 med Martin Sørensen, den som Brian Mikkelsen hørte sidst. Longtimer på 3. plads til klasse 2, det er Tune Henriksen i en BMW 318 Compact. Skal vi til Youngtimer 3, som vinder. Jensen og 3. pladsen der, det blev Michael Terkens i BMW 318 IS. Storskærmene får vi konfirmationen af det, jeg lige har snakket om. Brian Mikkelsen vinder foran Dennis Nyman med Mik Søgaard på 3. pladsen. Lars Ebbesen 4, Michael Skipper 5, Erik Madsen 6, Jakob Sevil Andersen 7 og Martin Sørensen 8, Tue Henriksen 9, Tine, det var Måns Sondrup, Jesper Sally Petersen vinder Longtimer 3 foran Miki Jensen og Michael Terkelsen. Generelt set blev de altså 11, 12 og 13. Steffen Latin Jørgensen på 14. pladsen. Og Chris Larsen ser vi nederst her på den her, og vi har placeringerne fra nummer 15 til nummer, ja, dem der får gennemført, der var det Sebastian Belli i Folkevogn Poloen, der var sidste rullende mand derude.
Eller måske Jens Link, som var taget med en omgang. Og her ser vi så de rester, der er af Chris Larsens Skoda. Okay, det er et forårsophænger i skærm, så er det langt.